ikke, hvad jeg gør. Altså, det er kun det, jeg synes, det er rigtig fedt, når folk siger, wow, nu kan jeg høre. Der skete det på et kursus, jeg var på. Og det er det første. Altså, jeg havde prøvet det før, men det her, det var, hvor det virkelig skete en helbredelse, sådan ret spontant. At det var en, der var en kvinde, der havde hovedpine, og jeg sagde så til hende, jeg kan da godt prøve at lydhile dig, fordi det gør jeg det sådan lidt i, ikke? I pausen. Og det gjorde jeg så, og det hjalp ikke på hendes hovedpine. Men næste dag, da hun kom på kurs igen, så sagde hun, at hun havde fået hørelsen tilbage på det ene øre, og jeg vidste ikke, hun havde ikke kunne høre på det ene øre. Så det var lidt af et sådan, ja, det rykkede lidt, ikke? Specielt fordi vi så prøvede at gøre det igen, og så fik hun mere hørelse. Simpelthen den samme dag. Ja, jeg hedder Paul Simon, og hvor jeg kommer fra, ja, det er der jo ingen, der ved, ikke engang jeg selv. Men det eneste, jeg ved, det er jo, at jeg er her. Hvor længe har du været her så? Jeg har været her 89 år. Ja, jeg var til hørelægen for 7 år siden, ikke, for at høre, om der kunne gøres noget. Men det kunne der ikke, sagde han. Ikke andet høreapparater. Og det må jeg jo sige, at det er en enorm hjælp, ikke? Uden den var man jo dårligt stillet. Men så før jeg begyndte på den behandling her, så gik jeg op til ham igen. Og så sagde jeg, ville gerne have papir på, hvordan min hørelse var. Så spurgte jeg ham om, der var nogen chance for, at man kunne blive behandlet på nogen som helst måde. Nej, sagde han, det er der ikke. Du kommer aldrig til at høre igen. Jeg ved, hvad jeg gør. Jeg lytter mig ind i klangen. Jeg er overbevist om, at kroppen resonerer med lyden. Fordi man kan høre, at når man retter, simpelthen jeg retter simpelthen munden i retning af kroppen, jeg lægger den ikke helt ned på, men for eksempel sådan cirka en halv meter til 30 cm derfra, så kan man høre, at hvis jeg flytter mit hoved bare et par centimeter, så skifter klangen. Og det er uden, at jeg gør noget som helst med munden. Samtidig med, så har jeg efterhånden fået så meget respons fra folk på, at de siger, ja, det er lige her. Og det er lige, når klangen den åbner sig. Og hvad er det så, når den åbner sig? Det er altså, det er ligesom den lyser. Det vil sige, det er nogle overtoner. Man kan høre, at overtonerne, de ligesom får et ekstra pift, når man kommer der. Jeg har så tænkt lidt over, hvad kan det være? Altså, vores krop er sådan cirka 71% væske. Og hvis man synger ned i et glas vand, ja, så vibrerer det. Og der er videnskabsfolk, der har taget billeder af vand, der er blevet både spillet heavy metal for, og Bach og alt muligt. Og der ser man jo rigtig de forvredende former i det der heavy metal, og de meget fine krystaller i Bach. Så ja, jeg kunne forestille mig, det her sådan noget med det at gøre. Første gang 10%, og så bliver det lidt bedre. Og jeg synes, hvis jeg skal bedømme det nu, så vil jeg sige, at det bliver yderligere bedre, men det vil jeg nu vente med at forbeholde mig min mening, så der er gået nogle dage. Og jeg synes, jeg hører bedre. Har du været op hos din læge, siden du er begyndt at høre bedre? Det er en af dem med hvide kitler, du ved. Der kan man vist godt spare sig. Men hvis jeg endda får normal hørelse, så går jeg op hos ham. Især efter jeg havde en artikel i et blad, hvor der kom rigtig mange til mig, og som gerne ville behandles for både det ene og livsfarlige og det andet, altså livsfarlige sygdomme.
Og der kunne jeg mærke, at der stod simpelthen af, fordi i det øjeblik, at folk begynder at betragte mig som en Jesus, så, og sige, helbred mig, hjælp mig, så det bliver for meget det gode. Der, hvor den rigtige helbredelse sker, det er det øjeblik, vi begynder at tro på os selv. Min frygt, hver gang jeg var til fest, det var, at man skulle synge rundesang. Og før det var det jo både i skolen og andre steder, at man blev til latter og grinede, fordi de sagde, man sang falsk. Men jeg kunne jo ikke høre noget. Så var jeg så på et dagkursus hos Gita, som da dagen var gået, der stod vi henne ved klaveret, fire personer, og sang. Og det var helt vildt. Altså, det at mærke den glæde og stå der, og det svingede i kroppen. Jeg siger dig, en følelse det var. Jeg har aldrig oplevet det før. Okay. Alle mennesker har en mulighed for at gå ind og, ja, og udvide deres bevidsthed i den her retning. Og det er det, jeg oplever. Jeg bliver forbavset hele tiden over, Gud, nu skete der det, nu skete der det. Og jeg mener, at alle de her spirituelle oplevelser faktisk ikke er så mystiske. Jeg tror, det er faktisk ret håndfast. Det er til at tage at føle på. Gælder bare om ikke at være bange for dem. Jeg kan stadig høre, hvad jeg selv siger. Jeg kan sige noget.